Vi er utvivlsomt mere at synge med på senere hen, men lige nu vil vi godt have lov til at kvittere med en kop kaffe. Familien, kom til kaffe! Han passede på, det var ikke med vilje, at hun blev gravid, og han fik familie. Det var sommer, det var sol, og det var bare for sjov, og det var ude i den grønne skov. Men sket er jo sket, og livet går videre, og hvem kaster sten, når fuglene kvidrer? Så de byggede en rede i den store by, og boede på en lyserød sky. Min familie kom til kaffe, og de nægtede derfor, så længe der var flæskesvær og sprit. Og de tabte alle i lotto, og blev trøstet af tonto, og det lille hjem blev mere og mere slidt. Hverdagen kommer, lutter problemer, ungen er syg, den har ikke timer. Hun må blive hjemme og smøre hans lille krop, og derfor bliver hun så dog. Bilen må sælges, cyklen punkterer, økonomien kapitulerer. Og mens møblerne bliver fjernet, for vi så på en auktion, så hører de i radio. Vi er på rammen af et nærme, sammen bruder vi spiser overhovedet ingenting. Med familien kom til kaffe, og de nægtede daffe, så længe der var flæskesvær og sprit. Og de tabte alle i lotto, og blev trøstet af hans tonto. Og sådan gik det lille hjem fallit. Klapper I? Er der noget at klappe af lige i øjeblikket? Nå, jamen det må være det gode danske sommervejr, I klapper I. Eller også var det ham der dommeren, der lige gav 12 af dem her under VM i fodbold. Var det ham, I klapper af? Nå nej, nu har jeg det. Det er pinsepakken. Det er det heller ikke. Det kunne måske være tre danskere og en lille norsk pige. Tilsammen kalder de sig Aqua. Er det dem, vi klapper af? Det kunne det jo godt være. Vi vil i hvert fald godt lige bringe vores hyldest til dem, men vi skal lige klæde om et øjeblik. Lige et sekund. Hej publikum. Er I klar til en lille sang? Den handler om en doktor. Han hedder Dr. Jones. Kender I ham? Okay, så synger vi en sang om ham. 1, 2, 3. Dr. Jones, Dr. Jones. Calling Dr. Jones, Dr. Jones, Dr. Jones. Dr. Jones, Dr. Jones. Calling Dr. Jones, Dr. Jones, Dr. Jones. Så kom naboens til kaffe,
Hvad skal I?